Skal vi fløjte efter den? Så. Oj. Der blev den forskrækket. Nej, heller ikke mere. Ja. Var jeg langt fra? Jeg skød over. Jo, ja. Det er ikke den klogeste haj, jeg længe har set. Kan man ikke zoome med det her? Så tror jeg, det er noget. Sådan, Niels Andersen. Tag lige en kniv med derovre.